navn, det er Natasha. Hun sprøjter, hun spærmer, hun er hvid, hun er våd. Hun er næsten ikke hvid, hun er næsten stor, fordi hun er klam. Hun er en lorte unge. Hun har en Nintendo Switch, som om hun er bøsse, fordi hun sutter min pæk, og hun spærmer på den, hun sprøjter over det hele, for hun er våd, ja. Hendes navn det er Natasha, hun boller med Sandra, de kysser, og de snæver, de slikker fisse, og de sutter pæk sammen, og nu rapper jeg med Bjørn, så nu lader jeg Bjørn snakke på det her beat her. Ja, hun putter 2 fingre i kussen, så bussen kører, mand. Ja, så er det faktisk derfor, at bus kører. Vild og Felix. Ja, I skal bare dø, mand. Ja, Natasha, hun er en lille luder fra skole. Hun er så klam, så hun skal dø.